Og noget, der bliver spændende, det er, hvad der sker 5 over 10 her på kanalen, hvor Claus Riskær Pedersen jo har sit eget program, manden, der er stillet op til Folketinget med sit eget parti, og som vi også har beskæftiget os en del med. Og nu har vi fået besøg her af vores kollega Kirsten Birgit Schøtz-Kretz Hørsholm. Godmorgen. Ja, godmorgen. Hvad kommer der til at ske? Ved du, hvad der kommer til at ske i Claus Riskærs program her 5 over 10? Nej, hvor fanden i helvede skulle jeg vide det fra? Ja, det havde vi bare fået at vide, at du ville... Nej, jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i det program, men jeg kan sige en ting, og det er, lad nu for helvede manden få nogle mandater først. Og så sender I den allermest hardcore journalistpraktikant over til at ringe til hans kandidater, og så får I udlagt det også 2 dage efter, at de er blevet stillet op. Jeg ved ikke, hvor fanden I bilder jer ind. Han bliver angrebet fra alle sider, bare fordi han har haft nogle retslige forløb i sit liv. Så kan han ikke noget modgang, vil jeg faktisk hellere kalde det. Han har haft noget modgang, og så skal han stå i debatten i går, og han skal svare på, hvad han skylder i skat, og hvordan han vil reformere det ene og det andet. Jeg ved ikke, hvad fanden det ligner. Men Kirsten Birgit, så du debatten i går? Ja, det gjorde jeg faktisk. Okay. Pointen er vel, vi har også snakket om det her til morgen, ikke, Anna, at Claus Riskær skylder i hvert fald 4 millioner i skat. 30 millioner. Og 30 millioner til det offentlige, skriver Berlingske her til morgen. Det er jo ikke ham, der skylder det. Han har haft nogle APS'er. Han har haft nogle AS'er, som har et udstående med det offentlige. Ja. Det er ganske normalt. Det er kun en ganske almindelig håndværksmester, kunne jo også have en tømmervirksomhed, som gik i betalingsstand, og han havde nogle udstående. Man kan så ikke begynde på en frisk. Men hvis han tjener... Det er også... Bare jamen han tjener ikke noget, det står i familiefonden for helvede. Han har en personlig indtægt på 100.000 om måneden, står der på hans hjemmeside. Jamen det er jo fakturer, han sender. Altså, hvordan i alverden skulle han kunne afholde 30 millioner kroner? Det er jo fra et apps, han har haft en gang for helvede. Tabula rasa, siger jeg. Tabula rasa. Ja, det betyder. Vask tavlen ren. Ja. Okay, yes. Hvad med dine egne nyhedsudsendelser? Kan du sige noget om, hvad der skal ske i dem senere i dag? Ja, vi skal have fundet en ny sissel. Jeg bliver nødt til at smutte. Ja, okay. Jamen, Claus Riskær Pedersen, det er 5 minutter.